Ja, men de er da fine, de her. Ja, nå. Men jeg kører den herind der. Og maser til for at få kødet op. Maser op igennem benet, for den her kniv den er meget styv. Og så har jeg slævet den lige sådan en vinkel, så den kører oven på benene og faktisk trykker kødet op. Jeg får lige en tur på det her. Derfor jeg ikke har nogen hår på armene. Og så derude. Mase og spidsen helt langs med benene. Jeg har nemlig slivet, så lige præcis går fri på det stykke der. Der har den nemlig en negativ vinkel der. Sådan. Så lægger den. Så er den næste. Den trykker ned og trækker ud på hele stykket. Og trykker. Så kniven den står i en bue. Sådan. Så den igen. Sådan. Og så lige trykker benet ned. Så. Til Zoologisk Museum. Det er svært, vi ikke har hovedet med. Så hun får et eller andet, ligesom Pinkelænke, som gerne slår katten ihjel for at få det, den har fået. Så hun er sådan noget, ikke? Eller nej, det var den i farveflænderne. Som det smed i vandet med trodserne, så de kunne svømme ind med den. Jeg ved ikke, hvad Pinkelænker de kan. Andet end at jagte høns. Det sjove den kniv her, det er, at den er så skarp. Jeg har aldrig brugt den til andet. Den næsten kan skære i fingrene sideværs, uden man ikke har det, man kører fingrene ned over kanten. Det er nok af det. Tak for i dag. Så, sådan. Velbekomme.